Jeg tror, vi er heldige i aften. Solen er i løbet af de sidste 20 minutters tid langsomt steget ned fra en plads inde i skyen og ligger nu ligesom klemt mellem to skyplader. Den har endnu sådan en kraftighed, solen, så når man stiger direkte ind i den, så begynder den stadig at sitre for nethinden. Men det er ligesom om man i det underste af skyerne aner, hvordan det har lagt sig i lag. Solens varmere stråler, de vil nu blive endnu varmere efterhånden, som solnedgangen skrider frem. Der er mange niveauer på vej hen til solen. Vi har i første geled her en opskyldning af tang, derefter vand, hvor man aner solen tegne en smal trakt af lys, inden det for en kort bemærkning afbrydes af den stendysse, man har lagt ud. Derefter begynder vandet igen. Ja, og så skumsprøjtet. Man lige kort kan ane, det blæser en smule. Men kun nok til, at man lige fornemmelsesvist aner, at der kommer hvidt. Ikke på krusningerne, men i det, de møder dyssen og brydes. Derefter kommer sådan en landtange. Nogle mørkere skyer. Hvor i solen er på vej ned. En svag farvning, der sker af vandet, ligesom i en uklart defineret bramme. Og så ser vi skyerne længere oppe, som vi slet ikke har overvejet i kompositionen før. Det er altså et lysere skybillede, der ligesom virkelig har saft i sig. Og så ude til højre, der nærmest ligner sådan tunge strøg af regnskyer. Og så alt det forskellige lys, der gemmer sig inde i den kerne der, hvor solen faktisk er forsvundet nu. Det er et kristusbillede. Mens asken løber ned fra min cigaret og ned af den frakke, jeg har på, mens jeg forsøger at holde kameraet stille.
Det er svært at lokalisere solen faktisk nu. Man ser den kun i den forklaring, den foretager af skyerne, som om den næsten maler skyerne sortere, end man skulle tro muligt. Inden den her aftagende bibelmarmorering til lette strøg af skyer. Påført med en meget forsigtig pensel. Ligesom stående ude på gangen med en lang pensel, der kun lige når ind i atelieret. Pensel, der er dyppet i hvid, orange, mørke gråblå og sollys. Det påføres det blå. En solnedgang, der danser på jern, hvis man altså hænger med hovedet et stykke ude. Næsten er gået ned. Den er gået ned. Til højre her er det som om en afskygning af solen går ned en gang til. Den afskærer. Det der lod sig farve, forsvinder ned bag. Det regntunge, det der var så tungt til det. Som om havet reagerer nu. Jeg kan mærke, at det har trukket i elementerne, hvad der er foregået. Det trækker simpelthen op. Som om den bug der er oplyst fra undersiden, ligesom forsøger at lægge sig. På den lille ramme. Tynde bramme af mørk sky. Nu er den altså gået ned.
kommer ikke til at ske enormt meget mere.